Tak for det. Tak. Okay, massage. Kan du mærke sådan en forskel på de forskellige nationaliteter, og hvordan man ligesom skal få dem, få energien på dem? Selvfølgelig. Da jeg kom her, jeg tænker, vi mangler en sådan, at nogen skal glæde sig at komme på arbejde. Er der nogle gange, hvor du prøver værelserne? Altså, du sover her? Ja, selvfølgelig. Det er vigtigt for mig. Når man kommer som gæst, så for mig i hvert fald, det første, jeg lægger mærke til, det er jo, mit værelse er i orden. Ja, så det er et kæmpe ansvar. Det er det også, og 322 værelser. Hvor meget siger du? 322 værelser. Det er også stort. Så skal vi lade dig komme tilbage til dit arbejde og sprede den gode energi. Ja, det er så fint. Det er godt. Tak for det. Energi. Fokus. Vi skal på værelserne. Vi skal skabe en god oplevelse til gæsterne. Fra sådan nogle små detaljer til afslutning. Hello. Oh, let me help you. Følg lige med her. Wow. Flot værelse. Så lægger du håndklæderne der. Yes, towels. Perfekt. Jamen, jeg kan da hurtigt... Ja, kom du bare ind her. Ja. Så. Er det rigtigt? Er det sådan, du gør? Er det sådan her? Nej. Og hernede. Dernede. Okay, det kan jeg gøre. Sådan der. Det bliver godt nu. Hov, der er et problem. Aha. Så lægger jeg her. Gardinerne skal hænge pænt. Nej. Yes. Okay, minibar. Minibar? Okay. Den er her. Nej, hvad er det her? En ekstra seng? Nå, okay. Ja, jeg troede, det var en minibar. I check TV-controller. Slå family. Netflix? Yes. Det kan vi sidde og hygges med. Godt, perfekt. Den virker. Lampen? Lampe checker, yes. Ja, den er der. Yes. Nu går vi herind. Can I help? Yes. Klaret i hvert fald. Jeg kan jo lave den, altså... Fungerer det? No? Big mistake. Okay, jeg kan da godt gøre det. Ja. Sådan der, gør det forkert. Yes, mini. Den der, er det hele der? 1, 2, 3. Der er øl. Ja, vin. Hey. Okay, godt. Og er det din, den her? Yes. Ja, skål. Tak for det. Det er klart. Tak for det. Ha' en god dag. Godt. Hej.